حبيب شكيب الصب دلع بدون طائرة. شو أروح لا بقى لما تنط ما كنت تعرف تهرب. لا بس بتحس حالي من هديت لما تقع على هيك بتحس حالك شم تقع إيهاب سريان هي Vi skal den her vej. Vi skal have Syrien. Okay? Nu har I lært danskernes parti. Syrien her. Også dig, han tager billeder for det. Vi vil gerne lære jer, til Facebook. Syrien ligger den vej. سريان Syrien her. Tak for det. سريان den her. Tak for det. Tak for det. Tak for Syrien her. Tak for alt. Vi vil ikke få din Syrien. يوم اللي مطعم في سوريا كثير من الشيء لكن شلة خليني أعرف السورية. يلا بسرعة. Kommer tilbage, så løber Habib, så lægger Umran sig ned i planken, og så løber Shakib, og så løber Habib sig ned i planken, og så er det din tur, så må du løbe. Målmand, prøv her. Prøv derefter. En ting, vi ikke skal gøre mere, det er, I må ikke spille tilbage til målmand. Det må man ikke. Han må ikke tage den op. Og så, det må man ikke. Okay? Godt. Jamen, jeg er jo selv flygtning, og jeg ved, hvordan det er at komme her som nye tilflyttere og ikke have penge til noget som helst. Dengang jeg blev forelsket i fodbold og ville gå til det, der fik jeg lov af den lokale klub at gå gratis til det, så mine forældre ikke skulle betale for det. Det var virkelig fedt, fordi vi havde ellers ikke råd til det. Hvad skal vi sige? Er vi kartofler? Nej, kartofler kebab. Kartofler kebab? Nej. Kebab? Nej. ايه 3 2 1 Kebab! Ormo! Kartofler kebab. Kartofler kebab! 1, 2, 3! Kartofler kebab! Vi har børn fra Afghanistan, fra Palæstina, fra Syrien, Kurdistan. Altså, det er jo så mange nationaliteter samlet et sted, og de har det så godt med hinanden, og er fantastisk at være sammen med. Hvad hedder det? Næste uge, 16:30, vi mødes her, okay? 16:30, kan alle komme? Er det ikke 5? John, kommer du næste gang? Kommer du? Ja. Til kamp? Ja. Okay. Kom nu. Hvem tager dem med dem? Vi tager dem med dem. Så får vi. Tager dem med dem. Så en ekstra. Hvad så, dreng? 3, 2, 1, go. Op med dig. Du skal op og hoppe. Så får du 5 mere. Altså, når de er her på fodboldbanen, så handler det bare lynhurtigt om, at de skal have det sjovt. Rut. Okay, drenge. Jeg svæver. Drenge, det er det sidste point, der tæller nu. Okay. Men så har 2. Okay? Jeg må lige komme ind i kampen. Lad det så videre. يلا Man ser ret hurtigt, at det er helt almindelige drenge, som der bare gerne vil have det sjovt. De vil bare gerne ud og lege. Men samtidig så skifter de bare lynhurtigt over til at være voksne. Fordi at det har de skulle lære at være.
اولین روزی که اینجا آمدم اصلا دیگه کسی را نمیشناختم، زبانم آنقدر بلد نبودم. نه خیر. خب برادرم بود شکیب، برادر کوچکم همراهم کمک میکرد. اینجا آمدیم لباس و همه چیز تهیه کرد برای ما. باز فodbold آغاز کردیم بازی. Den største udvikling, jeg kan se hos drengene, det er helt klart sproget. Habib, han kom hertil, hvor han kun havde været i Danmark i 2 uger, så han kunne næsten ikke kommunikere med nogen. Men nu snakker han bare frit med alle, og alle de andre også. De er bare blevet så gode sprogligt, og det er en så sej ting at kunne følge med i. Dig og din bror, er I ligesom bedste venner? Ja, Hvad plejer I at lave, når I er sammen? ingenting. همین بود که آمدم از افغانستان توی دانمارک تو میدان هوایی مادرم رو دیدم و برادرم و شکیب و پدرم رو همشه تو بغل گرفتم. Da han kom, og så vidste han ikke, det var mig, fordi jeg er blevet stor sådan her. Så vidste han ikke, det var mig, og så kom og så giver ham chok. خب شکیب رو که دیده بودم خیلی خرد بود. دیدم که خدایش بزرگ شده. بله، مثلا بسیار برام جای تعجب بود. Okay, dem der ved, hvad offside er, ræk lige hånden op. Offside. Hvad offside er egentlig? Jeg ved det. Kan du forklare mig, hvad offside er? Ja, jeg ved det. Okay. Jeg ved godt. Hvad er offside-reglen? Træner foran, 3 foran, ikke? Og så en bæbe. Nå, Nej, det er ikke det. Hvem kan? For eksempel, du er psyko, jeg er zombie. Når jeg går ind, du er psyko, det er din måde. Så I har for eksempel skudt til mig, så det er offside. Du skal være her. Jeg står her, det er helt rigtigt. Jeg drømmer mig, at du bliver fodboldspiller. Hvad kunne du tænke dig at blive, når du bliver stor? Hvis du ikke skulle være fodboldspiller. Hvis du ikke skulle være fodboldspiller. Så jeg skal være fodboldspiller. Ja, hvis du skulle læse. Vil du blive læge, journalist, Ja. advokat? Når jeg bliver læge, ikke, så er alle mennesker døde. Når jeg bliver læge. Nej. سافرت من أنا وأخي من سوريا على لبنان، بعدين من لبنان على الجزائر، بعد الجزائر تونس، بعد تونس ليبيا، بعد ليبيا إيطاليا، بعدين ألمانيا، بعدين دنمارك. Altså i Syrien, jeg kan ikke lide skole. Altså, kan ikke lide skole. Så når vi har så pause eller sådan noget, ikke, så jeg løber væk fra skole. Fordi når de siger, at du skal lave din lektie, ikke? Når vi laver den ikke, så de slår os med, de tager, jeg ved ikke, hvad det er. Sådan pæne ting, de slår os, ja. Ikke for lektier, altså når vi snakker, ikke, så slår de os også. Ja. Det gjorde man også i Danmark for mange år siden. Ja, for mange år siden. For mange år siden. Men det må man ikke her. Det må man ikke mere. Jeg er glad for det. Boys in the hood. Hello. AB United. Er I lige sidder lige løb efter 2 sekunder? Ihan, hun er blevet lidt mere end forsinket. Hun kommer først til halvleg.
Okay? Det vil sige, at vi går i gang uden hende. Det er fint nok. Hvor er han? Det er det, jeg lige prøver at fortælle dig. Hun har dunkene. Så I bliver nødt til at holde ud. Okay? Jeg driver mig selv. Jeg har 2 vandflasker, dem henter jeg. Da vi først spillede, der spillede vi faktisk deroppe på kunstgræsbanerne. Og den dag kan jeg stadig huske, fordi det var en af de mest nervepirrende dage i mit liv i hvert fald. Siden den dag har vi faktisk bygget rigtig meget på en hel masse af dem, og jeg synes, de er blevet meget mere udadvendte. Og så er der også nogle af dem, der kan langt mere dansk nu, end de faktisk har kunnet nogensinde, kan man sige. Nu er det sådan med, at nu råber vi et eller andet, så er der sådan 70% af dem, der gør det. Ja. Ja. Den vej, okay. Nej, men det er også mest af, fordi de bare ikke lytter. Ja. Nu forstår de også i det mindste, kan man sige. Okay, det er vigtigt, at I viser dem, at I er klar og I er på. Det er min. Og I gider at vinde. Undskyld, forstyrre dig. Ja. Må jeg godt lige snakke? Det så. Jeg står lige og snakker til alle sammen. Okay, så det vi skal gøre nu, vi har lige 5 minutter. Okay? Nu tager vi lige 2 minutter, hvor I tager den hele vejen ned og tilbage. Bare stille og roligt tempo. Den vej! كان يكون معي دائما وكمان كان يعني كل ما بيخلي حدا يقرب علي. هو عمره 23 سنة. تعرف سليمان فين دلوقتي؟ سافر برضه؟ لا بسوريا. هو أبوه مو مع أمه وأخته، هو بس مستلم أمه وأخته لحاله، ما عندهم بيت، قاعدين بمبيت. هون مدرسة هي بيناموا فيها. Okay? Okay, nu skal I råbe, ligesom det var det sidste, jeg nogensinde sagde, okay? Okay. A, B, United. 1, 2, 3. Sådan der. Så er vi klar? Op til mål. Bolden, det vil sige, hvis der er en bold imellem vores fødder. Det er ikke okay at takle sådan der, bum, som det der dømmer frispark. Og det er ikke okay, at gøre sådan der. Så ryger man bare ud. Det er okay at give skulder. Sådan her. Bum, skulder mod skulder. Okay? Og der er kun én, der bestemmer reglerne. Og det er mig. Okay? Tarek. Ja, kom, Mohammed. Pres. Fortsæt. Træk indad. دیگه فقط توی افغانستان که بود یک اوضاع حال حوال شهر کم جنگ است. بله جنگ از همین خاطر باز دانمارک فرقی نداره. البته آرامی دیگه فرق به ما نیامده. خب فامیل ما یک فامیل خوب بودیم. فقط فرقش همین که اینجا یک ذره آرامی است و بسیاری چیزها میسر است برای ما. ضرب اخوك مرتين هون هيك وقع على الارض اللي شو يديك يا اخوك. Forstår det? Så skal vi se om den her er mindre. Hej drenge! De er jo ligesom mine egne børn. Jeg kan se dem vokse og blive til unge mænd der. Så ja, jeg føler mig virkelig heldig for at få lov til at være en del af deres liv. Ja, kom Hassan! يعني كان بسوريا تقطع الكهرباء، يعني ضل شي 3 ساعات ما نعمل شي ما نحكي شي، وكمان كنا نسمع صوت ونرتعب منه.
هون ما عاد سمعنا شيء ولا. I spiller virkelig godt, og I spiller måske bedre end dem, men I skal have mere kontrol over bolden. Vi bliver nødt til at få bolden på den anden side af deres felt, fordi deres forsvar er ikke særlig godt, deres målmand er ikke særlig god. Så, hvad hedder det? Du kommer ind i stedet for ham. Så I to sidder ude. Hallo, jeg spørger om noget. Vil I gerne vinde det her? Amar! Vil I gerne vinde det her? Ja? Vil I gerne vinde det her? Ja! Vil I gerne vinde det her? Ja! Så lad os se, vi kan vinde det her. فأنا فخور بأبي لأنه أبي يعني هو أسس لي حياتي. هو يعني يشتغل عشان يعطينا مصاري نروح اشتري أغراض وألعاب وكذا وهيك. بعت لي مصاري عشان أسس حالي. يعني بفتخر أكتر شي بأبي لأنه يعني أبي يعني اللي سواني شاب. Ja, kom Habib! Kom, løb for den, løb! Fortsæt! Kom igen! هدفم معلومه ایجاد فکر کردن نیست. فقط توی غریبا کمک میکنم. کسایی که غریب و بیچاره است، آواره، به آنها کمک میکنم. همین هدفمه بس. Hammed, målmand! Det er lige meget, bare læg dig. Ja, se, op på knæene, Tarik. Op på knæet, sådan der, ja tak. Sådan der, lige præcis. Tarik, kom så. Så skal I fare. Jeg skal lige være lidt... Ja tak, ligesom Hassan, ja tak. At se dem, altså stole på folk, eller så stole på hinanden og blive så gode venner, altså at de har hinanden at støtte sig op af, det er virkelig vigtigt. Når man har fået et helt nyt start på livet, altså det er så vigtigt, at man har nogen at støtte sig op af. Og jeg håber virkelig, at mig og Nick og Christian har været der for dem, og at de har kunne finde støtte i os. Hør lige efter. Hvordan synes I selv, det gik? Det gik godt. Det gik godt? Ja, okay. Meget godt. Man kan sige, det kunne have været værre. Det kunne have stået 10-0. Men for at lige sige det andet ting, så synes jeg stadig, prøv lige at høre efter, dreng. Jeg synes stadig, I kæmpede rigtig godt. I kæmpede til allersidst. Ind med hænderne. Så siger vi 1, 2, 3, så siger vi, hvem var det, der tabte i dag? Det kender vi ikke. Abby United. 1, 2, 3. Abby United! Det er bare små legebørn stadig, selvom de lige har tabt, ikke? Så er de stadig lige så meget energi. Men det er sådan et rigtigt hold skal være jo.